Hej, det er Emil, og hos Euromaster er vi dine dækspecialister. En ting, der også er vigtigt, og som du selv kan kontrollere, det er skader i dækket, i siderne og i dækfladen. Skader i siden af et dæk eller i dækfladen kan have indvirkning på de tråde, der er inde i dækket. Og bliver de beskadiget, jamen så har dækket en risiko for at springe. Her ser I et eksempel på et dæks opbygning. Indeni der sidder der de her famøse tråde. Får dit dæk en skade i siden eller på kørefladen, så kan det beskade de her tråde her. Vand og sne er også med til, at de her tråde de ruster, og dermed springer de. Dermed mister dækket sin styrke, sin stabilitet og sin form. Er du i tvivl om, hvorvidt du har en dækskade eller ej, så svinger du bare ind forbi, så tjekker vi det for dig.